Mais t'es vieille. Elle est vieille, manche. Elle est molle. T'es voyant ça, mais molle, pis. Good day, minceuse. Og længere oppe, der har vi Elvira, som ligger på dig. Der er bare ikke rigtig noget liv i hende. Og så øverst oppe har vi Rosita. Og Molly vil ud på altanen, men der står min jobberplante derude. Og dem skal hun helst ikke have fingrene i. For jeg vil gerne have nogle jordbær til sommer. Ikke også, Molly?